Okay, så vi skal finde omkredsen af den her runde, og en måde man kan gøre det er ved at finde diameteren, og det gør man ved at tage fra den ene ende til den anden, og den er cirka 15,5, sådan 15,6, og så ganger man det med 3,14 eller pi, og det giver cirka 48,984 centimeter. Ja. En anden måde man kan finde omkredsen på er ved at tage et lille stykke tape her, og så sætte det på kanten af kagedåsen her. Og så tager man kagedåsen, og så sætter den op til linealen her, så at tapet er lige ved nullet, og så ruller man den en gang og venter til den kommer ned igen, og så måler man den der, så det er cirka en halv meter, og så ved man at omkredsen er en halv meter eller 50 cm. En tredje måde man kan finde omkredsen af en rund ting, det er ved at tage et målbånd, og så bare tage målbåndet hele vejen rundt om, og så se hvor at den ender, og her er det cirka 30. Ja. Okay, den mest hensigtsmæssige måde vil jeg sige være på, det vil være det med målbåndet. Og den mest præcise er nok den, hvor man måler diameteren, og så ganger den med pi.